Det der jo ligger lige til højre benet, det er, at du ser en hel masse forretninger, der udvikler sig. Du kan tage sådan noget som netop Hangouts fra Google, eller du kan tage sådan noget som YouTube. Alle de her ting vil jo inden ret længe smelte sammen i noget, der er så radikalt nyt, at de fleste ikke engang rigtig kan se det endnu. Hvis du forestiller dig, at hvad hedder det, Skype netop får en eller anden form for YouTube-integration, altså en eller anden applikation, der gør, at du kan rippe det hele med det samme, og så lægge det på din YouTube-konto, jamen så får du lige pludselig den mulighed, at tv og film og radio smelter sammen i sådan en underlig ny sfære, hvor så kan du have alle dine brudstyksfiler, og du kan da lave måske deling, sådan så at det du har optaget, og det jeg har optaget, at det er tilgængeligt for os begge to, via en eller anden form for share-funktion. Jamen så sidder og bruge netop hele den her rip, mix and share-tradition, og lave remixes, det gør jo, at vi lige pludselig kan sidde og producere ting, som før krævede et kæmpe stort studie i Danmarks Radio eller BBC. Det bliver almindeligt for os alle sammen, og de fleste, altså, der er rigtig mange early adapters, der allerede er begyndt at gøre de her ting ekstremt effektivt. Og det vil kun blive bedre, jo mere at den her low-tech opgraderes. Og hvis man skal tage sådan noget som VLC med ind over, jamen det er jo ligesom playeren for alt medie i dag. Der er selvfølgelig mange, der bruger Windows Media Player og sådan noget, men de rigtig early adapters, jamen de bruger sådan noget som VLC, og det er open source, og den kan spille alt. Og det er simpelthen det samme, du vil se inden for sådan noget som videokonference. De fleste bruger jo så nu Skypes API, altså deres kode. Det er jo allerede blevet integreret på Facebook. Jo mere den slags bliver lukket op, jo mere de her plugins og tools, der kan give funktionalitet, bliver tilføjet, jamen så bliver det simpelthen alle steder nærværende, og der kommer til at ske ting kreativt, som vi overhovedet ikke havde forestillet os. Præcis. Og det er også en vigtig faktor i forhold til Information Overload Society, kan man sige, problematikken, som vi diskuterede lidt med Joachim Ditlev, da jeg interviewede ham, at ja, på internettet for rigtig mange, ikke, når man begynder at bruge det til at informere sig selv, altså, så opdager man jo pænt hurtigt, at der er flere dokumentarer, som alle sammen ser ud til at være ens tid værd, end man har resten af timer, man kan forvente i sit liv, ikke? Altså, what the? Og hvad gør man så? Og der kan man sige, i forhold til at tage en dialog, altså at gøre det selv at være en, kan man sige, ansvarshavende del af det, der foregår, jamen altså, så er du helt og aldeles sikret, jamen at det er meget, meget, meget relevant, den information, du får ind, og den tid, du bruger, fordi du er en del af den, du er en del af kommunikationen, du er en del af det interkommunikative rum, og det er på dit niveau, den foregår. Du vil i virkeligheden ikke tage imod medier på nogen måde i fremtiden, som du ikke selv er engageret i. Og radio vil simpelthen forsvinde, fordi med mindre at jeg er med i den sociale kreds, med mindre jeg har en vested interest, en eller anden form for engagement i den gruppe eller det emne, der nu kommer op i det medie, så er jeg overhovedet ikke inde og lytte til det. Og det er det, som er meget nyt, og det er det, der er rigtig mange, der ikke rigtig har set endnu. Men jeg gider ikke at høre et radioprogram, hvis jeg ikke kan skrive til vedkommende. Eller hvis det ikke er en, jeg kender. Eller hvis det ikke er en, jeg følger i min Google Plus Circles. Så har det ikke nogen interesse. Vi bliver vores egne producer. Vi producerer selv vores eget narrativ, og vi deltager i de narrativer, som vi selv er biroller i. Jeg må sige, der har været det sådan nogle år, altså, jeg har i hvert fald hørt sådan bang bang penge i debatten. Diskursen om problematikkerne ved alt det her, ikke? Altså udfordringerne for individet, for samfundet, for familien osv. osv. Ved alt det virtuelle, og ved det virtuelle tage overhånd, og hvordan påvirker det også, hvordan påvirker det samfundet, når unge mennesker bruger hele deres tid på computerspil osv. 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 Pointen er, at det er sådan lidt, det man kan godt snakke videre i den diskurs, men det er jo allerede sket. Måske for længe siden, og den udvikling, der er godt og grundigt i gang og fremskrevet, det for mig at se, er noget mere relevant at diskutere. Hvad kan man gøre inden i den udvikling? Hvordan kan man se på det her fænomen og ikke råbe vagt i gevær, fordi det er noget nyt og kommer til at forandre vores samfund? Men så ses med lidt mere åbne øjne på, hvad er der af muligheder i det, og hvad er der af nye potentialer for interaktion og for vores samfund? Altså det er derfor, vi er inde i en udvikling, som er lige så radikalt vigtig som
opblomstringen af den græske filosofi eller renaissancen. Det her, det er en renaissance. Vi er inde i en periode, hvor vidensdeling og afsøgning af moral og etik og adfærd og alle de her ting skal gøres helt om. Altså alting skal genopfindes, alting skal genopdages. Det er jo der, hvor at, jamen, altså Bruce Sterling, som jeg har fulgt en del år, han har altid noget radikalt nyt at sige om de her ting, og jeg håber, vi snart får ham i tale. Han giver en betegnelse, der hedder mediefilosof. Og det er jo i virkeligheden lidt det, vi prøver at praktisere. Og det er der rigtig mange, der praktiserer. De ved bare ikke, det er det, de gør. Fordi de har ikke fået noget term endnu. Det er derfor, vi er nået dertil, hvor at vi som individer sprogligt er bagud. Ligesom at regeringer altid har været bagud og været provincielle i forhold til deres samtid. Så nu er sproget bagud. Det vil sige, at vi mangler hele tiden de nye termer for, hvad er det nu, det er? Og der er det vigtigt, at vi bliver bedre til at hoppe med ind i de her ting og teste dem og prøve dem af, sådan så vi sammen kan udvikle et sprog. Og der var netop futurisme transhumanism og sådan nogle ting, var virkelig nogle af de steder, hvor der var nogle store udfordringer for at finde et nyt sprog. Og det er det, informationssamfundet har givet os. Det er det her med en helt ny form for kommunikation. Ja.